Hej alle sammen, og velkommen til Sanne Ville Family, Sannes hyggehjørne. Så er det 1. september i dag, og det vil sige, at det er den første efterårsmåned i det her år, og elsker, når vi går ind i en ny årstid. Og jeg har allerede vendt kalenderen, for jeg kunne slet ikke vente. Jeg har også den her bluse på i dag, fordi selvom det er efterår, er det faktisk stadigvæk varmt derude. Og nu er de på vej, jeg skal ned og hente hende. Hun er kommet til Jyllinge med bussen, så jeg kører faktisk lige om lidt. Jeg skal lige vise jer lidt efterårspynt, jeg har fået hængt op indtil nu. Kalenderen allerede vendt. 1. september i dag. Yes! Og denne her efterårskrans er kommet op. Jeg synes simpelthen, den er så fin. Og jeg har jo stadigvæk masser af kasser med efterårspynt i kælderen, vi ikke har fået op endnu. Men jeg havde lidt efterårspynt liggende. Så har jeg lige pyntet med lidt kastanjer, lidt æren og lidt blade her. Og så forestiller det her jo også selv et blad. Så det er jo meget sådan efterårsagtigt. Skal jeg lige sige hej, hva? Hej Fluffy, Milla og Carla. I bliver så glade, når nu de kommer om lidt. Ah, men de går helt amok, når nu de kommer. De elsker, når Nadia kommer. Ja, yeah, Nadia er også jeres plejemor, ikke? Når vi er på ferie, så er det Nadia, der passer jer. Ja, yeah, det gør hun. Åh, hvor I tre bare leger. De hygger sig, de tre hunde, sammen så meget. Selvfølgelig kan de også gemme sig sådan noget, men de har simpelthen så meget glæde af hinanden. Nå, jeg skal ned ved Jyllinge Center, hvor Nadia står af her lige om lidt. Så jeg må hellere komme afsted. Ja, jeg må hellere komme afsted, ikke? Jeg har faktisk købt ny rem til mit ur. Jeg ved ikke, om jeg lagde mærke til, at jeg var begyndt at have noget klisterbånd om. Det var fordi, min rem var knækket, men man kan faktisk skifte farve til ens ur. Så det er meget smart. Nu har jeg valgt den i hvid. Så det synes jeg faktisk er meget pænt. Her er der også lige en krans, som kom ud i dag. Denne her, jeg vil bare gerne lige skifte båndet til en lidt mere orange, et orange bånd. Men den her efterårskrans er kommet ud på bænken i dag. Det her, vi fik, eller Thomas fik af mine forældre, det lyser simpelthen så flot. Det kan godt være, at senere jeg skal have tre, så de kan komme op og hænge, for det var altså også cute, at de kunne hænge op. Ja. Thomas, hvad laver du nede på gulvet? Totalt hyggeligt. Efterårstema. Tak. Jeg henter Nudie. Ja, gør det. Kom ind, Nudie. Hvad så, Nudie? Hvad så, Nudie? Dejligt at være tilbage i Jyllinge. Ja, det er det. Ja. Hvad er det med det svæl, Nadia? Det er fordi, i går spiste jeg en chokofant, ikke også? Ja. Og så i stedet for at gå ned i halsen, så gik den op mod næsen. Så den sidder herinde, ikke også? Kældehulen? Nej, den sidder oppe. Lige hvor man synker ned, der er den gået op, og den sidder der, og jeg lover dig, at det går ondt. Og nu har den siddet der i 14 timer. Ej, nu er det. Det er forfærdeligt, og jeg kan ikke synge den. Jeg tror ikke, jeg kan mærke den. Du skal have sådan en næseskyllevæske på apoteket. Jamen, den er jo ikke i næsen, mor. Ej, hvor mærkeligt. Ej, men den bliver da klart, når du får den ud. Nej, den er helt nede. Ej, nej, det vil jeg lige høre Thomas. Altså, det er jo ikke en helt chokofant, vel? Jeg har jo tykket den. Jeg må lige høre Thomas, hvad vi kan gøre. Det lyder altså ikke særlig rart noget. Ej, det er faktisk. Og lige siden den har sat sig fast, så nyser jeg, og jeg hoster. Jeg tror, den gør et eller andet, fordi jeg har slet ikke nys og hoster, og den sat sig fast. Ej, det er vildt ubehageligt sådan noget. Ja. Jeg havde også bare, hvis jeg havde noget, der sidder halsen. Ej, nu er det. Så jeg skal starte det lort ud. Det er ikke sjovt. Skal jeg prøve at putte en vatpind op i næsen på dig, eller? Det må den sidde over længere nede. Ej. Måske jeg skal jeg mærke den, har du prøvet at stikke en pegefinger ned i halsen og op? Ej, jeg har prøvet at putte en vatpind op, men så brækker jeg mig. Oh my god. Her købte jeg min græskar i går, nu det. Jeg er ved at, det er jo første efterårsmåned nu. Ja, det er det. Så jeg er ved at lave lidt efterårstema. Ja, det kan jeg godt forstå. Nå, skal vi gå ind i Kvickly? Er det lang tid siden, du har været her, nu det? Ja, det er faktisk ret lang tid siden, jeg har været. Ja. Vi skal da også have et lækkert brød med hjem. Nu det, hvad for et brød skal du have? Jamen, skal vi tage? Du må vælge. Der er jo rigtig mange lækre brød her. Det er det faktisk. Altså, det er jo noget, jeg har prøvet før, men aldrig så længe. Nej. Og man kan mærke det. Altså, hvad er det? Det er et stykke chokofant. Okay. Hvordan er det kommet altså, derop? Jamen, det var, jeg spiste. Det sker måske to gange om året for mig, det her. Hvor i stedet for, at
noget ryger ned af. Det er som regel, hvis det er en enkelt ting, ikke hvis det er aftensmad og sådan noget. Nej. Men hvis du spiser en enkelt ting, og jeg spiste en chokofant i går. Ja. Jeg spiste 5 chokofanter, ikke? Jo. Det er også lige meget. Men så biden ryger, altså jeg kender ikke så meget til svælget derinde. Men biden ryger lidt op, ja, i stedet for ned. Okay. Og nu sidder den der, ja, oppe, og jeg kan mærke hver gang jeg synker, og jeg prøver at suge ud. Altså jeg prøver at suge ud. Jeg prøver at putte en vatpind ind i munden og prøver at få op, men så var jeg lige at brække mig. Ja, det er klart. Og jeg skal have den ud, den lige siden den har sat sig fast, ja, så er min næse løbet, og jeg har hostet. Ej, og hun hoster og nyser hele tiden. Og jeg har slet ikke, været noget før, det til at sætte sig fast i går aftes. Altså hvordan kom den der op? Var det fordi du fik noget den galt hals? Nej, jeg synkede bare. Så som om hun lige sagde, at jeg skal op af i stedet for nedad. Og jeg har altså prøvet det før, men der har det altså højt siddet der i 20 minutter, og så får man synket det ned. Så jeg prøver det der, hvor man spiser noget rugbrød, og så får man det i en galt hals, og så kommer det ligesom kære op i næsen. Hvad? Kan du ikke det? Får du kære op i næsen? Ja, så kan man puste ned. Ej, Thomas, det er klamt. Det er klamt. Nå, det er bedre, der er den siden. Altså, jeg ønsker, at der er chokofant kommer ud af næsen. Ej, hvad? Panisk irriterende. Ej, jeg kan altså ikke klare noget, der kommer ud af næsen. Jeg har pustet på vindskyld. Jeg mener det dybt seriøst. Jeg har ikke sovet hele natten. Ej, nej. Den sviger så voldsomt. Og jeg føler, at hele mit system bare ikke fungerer. Ja. Tror du, Thomas skal tage en pincet og stikke op af din næse langt? Han kan. Men mor, jeg føler jo, at den sidder. Jeg tror ikke, du kan få den med en pincet. Ja. Jeg føler, at hvis den synker, så sidder den bare lidt oppe. Ja. Jeg føler slet ikke, den er oppe i næsen. Den sidder herinde. Ja, det er da godt. Altså, jeg ved jo, at det hele hænger sammen. Du må tage en ørenæse halslag. Ja. Jamen, jeg kan ikke... Hvor den skal ud. Ja. Når jeg gør sådan her... Altså, jeg kan mærke den. Ja. Men det er bare ikke... Ej, det er da også ubehageligt. Nu er det, før jeg har prøvet før med en vinkermi eller et andet. Så kan jeg ligesom få suget den ned efter et kvarter eller sådan noget, hvor den lige har siddet deroppe og irriteret mig. Ja. Men det her, det har altså været i... Det var i går klokken 7. Ej, hvor er det irriterende sådan noget. Og jeg var sikker på, at den kom hurtigt ud. Hvem var det af jer to, der engang har fået en nudel ud igennem næsen? Det er Stine. Ej, det er altså også klar. Det er Stine. Kunne hun hive den ud af næsen? Ja, det var, så du det? Ja, det er fordi, vi spillede bordfodbold i klubben, og så havde vi lige spist nudler. Og så nødte hun, da vi skulle spise, og så kiggede hun på mig, der havde hun nudlet ud af næsen. Ej, hvor er det klart. Ej, hvor er det klart. Så sagde jeg, at det skulle da ned, det skulle da ikke op. Mila, jeg synes altså, du tænker rimelig meget om kærlighed. Altså, jeg lover jer, det bliver den største ting længe, når den der kommer ned. Jamen, det er da ubehageligt. Den sviger. Ja, det er ikke sjovt. Og det værste er det garanteret at være den smidste stykke. Ja, ja. Det er ikke sjovt. Jeg sidder bare der, hvor det ikke skal sidde. Ja, det er ubehageligt. Tror den kommer ud nu? Jeg kan mærke det. Nå. Den kommer ikke bare. Jeg lover det, jeg har prøvet hele natten. Men jeg tror, du skal ind og så til en næse, øre, hals. Så har han et lille, kæmpe langt pincet på en halv meter eller sådan noget, der kan buge. Altså boy, og så tror jeg, at han kører den rundt i svælget op igennem næsen, og ser, om han kan hive den ud. Er det noget, du ved, eller? Jeg ved ikke noget om det, jeg gætter bare. Jeg håber, så den kommer altså selv med. Ja, også mig. Hvad er det med dig? Mila, du er rimelig påtrængende om på Nadja. Ja, det vil jeg nok sige. Hvad? Har du savnet Nadja? Nå, vi har købt et lækkert brød med hjem. Ja, det er da godt. Jeg håber, den kommer ud. Ja, det håber jeg også, Nadja. Jeg synes, det er synd for dig. Den dør. Der er et eller andet galt med håndtaget. Ej! Fluffy, det er bare nødigt. Men så varmt i dag, Nadja. Selvom det er efterårsmåneden nu, så er det virkelig hot. Jeg tror, der er 22 grader. Men det er dejligt, Nadja. Vi skal ikke klage. Nej, det er dejligt. Vil du have et glas cola, eller? Ja, det kunne være dejligt. Ja. Jeg har købt, til du kom, Nadja. Jeg tænkte også på, tror du ikke, at Brian han kunne rive alt det her ned, Nadja, eller køre sådan en. Jeg havde nok været det hele ned. Hold da kæft, hvad? Er det der træ ved at komme op igen? Jeg ved ikke, hvad der sker. Men kunne man ikke tage sådan en, man klipper hæk med, og simpelthen bare helt ned fra jorden køre det hen? Oh. Så det der kom væk, det ligner jo, jeg ved ikke hvad. Tak, Nadja, du er sulten. Vil du starte med at skære noget brød? Ja, det kan jeg godt. Nadja har valgt brød, Thomas. Ja, det er... Og det er sjovt, du valgte det brød, Nadja, ikke? Du plejer altid at vælge nogle kerner. Fordi det er lidt groft. Ja, kan du? Ja, det ser så godt ud. Jeg synes bare, at jeg altid plejer at vælge lysbrød. Ja, det gør jeg også, Maria. Altså, endelig slår man godt, at det ikke så stor. Nej, det... Der er altså noget om brød for bæren, ikke? Jo. Det er bare lækkert. Det er så lækkert. Jeg kan heller ikke lide, hvis de er alt for tykke skiverne, Nutte. Nej, er de tykke, de her? Nej, de er meget tilpas. Okay.
Super nå det. Vi kan bare hive vores bord lidt hen. Ej, hvis Thomas har sat tallerkenerne midt i, kan vi ikke. Ej, jeg krydser altså fingre for, at jeg kan komme til en øre næsehalslæge. Og så få den der ud af næsen, Nadia. Jeg krydser fingre for, at den falder ud af sig selv. Ej, det håber jeg altså også, mor. Men kan I huske dengang? Jeg vil sige, den dag jeg fyldte 40, tror jeg faktisk, det skete. Og det, der boede vi i Ringsted på det tidspunkt. Og lige pludselig, så tror jeg, jeg gaber samtidig med, at jeg skal snakke med en. Det var sådan lidt, så jeg ikke tænkte over, hvordan jeg gab det. Og lige det, jeg gaber, så det knæk i min kæbe. Og jeg lover jer, den sad fast kæben. Den kunne kun komme så højt her. Den kunne ikke rykkes op eller ned. Det var sådan her. Og jeg lover jer, jeg kunne kun drikke flydende ting i en hel uge. Det var forfærdeligt, og man burde normalt gå til tandlægen, for de kan lige knække den på plads. Jeg er selv uddannet tandplejer, så jeg har jo set det før, men jeg ved jo også, hvordan de knækker den på plads. Så jeg havde ikke så meget lyst til at skulle til tandlægen, men det gjorde forfærdeligt ondt, men den gik faktisk selv i hak efter en uge. Men det var ikke sjovt. I virkeligheden skulle jeg nok bare tage det knæk på sådan en tandlæge og få det ordnet på en dag. For jeg tror også, det kan være farligt at gå med det. Men jeg var meget, meget heldig i hvert fald, at det gik i orden af sig selv. Men man anbefaler i hvert fald, at man går til tandlægen, hvis kæben sætter sig fast. Men ej, det glemmer aldrig. Forfærdeligt. Kunne du forestille det, Nadia? Kan du huske, at jeg har problemer? Hvad siger du? Hvad sker der for dig? Nu bliver jeg lige at drukke en masse cola, fordi jeg håbede, den kom op. Men den smager helt mit vand. Ja, jeg håber snart, den kommer op. Det er den skide chokofant. Jeg spiser aldrig chokofanter igen. Nej. Og det er faktisk ret langt, siden jeg spiser chokofanter. Tykker du den ikke ordentligt, eller hvad? Jeg ved ikke, hvad jeg gjorde, mor. Jeg kan slet ikke huske det. Nej. Det var tarvligt. Men jeg ved, at det var en chokofant, for det skete, da jeg slugte en chokofant. Var den brun? Ja, en chokofant er som regel brun, mor. Okay. Jamen, vi krydser vinger for, at jeg chokofant kommer ud. Og jeg vil også sige en anden ting. Jeg har forfærdelig kløe omkring min mund og min hud. Man kan faktisk se, at jeg sår her af at klø mig. Og har så meget allergi i min hud for tiden. Og det er virkelig, virkelig irriterende. Så jeg må tage en allergipille igen i dag. Så hvis jeg er lidt træt, at jeg gaber lidt i dag, så er det altså derfor. Okay. Tak fordi I så med. Ej, det ser godt ud, de mader. Okay. Tak fordi I så med her på Hyggehjørnet. Husk at abonnere og trykke på klokken. Og like. Og like, så bliver jeg så glad. Mm. Og så laver jeg mange flere videoer med hende her, Nudi. Mm. Og så må vi lige følge med i, om Nadia får den chokofant ud af næsen. Ja. Fordi I så med. Hej hej. Hej, hej.